Hvad så alle sammen, det her det er MG Jørgensen tilbage med en ny Fortnite video. I dag der skal vi spille som den metalpinke ninja. Og det her det er hans historie om, hvordan han bare blev mobbet af alle. En ting metal ninja rigtig rigtig godt kan lide, det var at danse. Men han var meget meget ensom. Han fik ikke så mange victory royales, så derfor så har han lavet et skilt, hvor det stod det på. For han så ikke det tegn rigtigt. Han så ikke det tegn så tit. Og det var derfor, at Metal Ninja vidste, at dagen var kommet, hvor han skulle få sit første Victory Royale. For at se, det var nemlig ikke så enkelt for den metalpinke farvede ninja at få sit venner. Så derfor så tænkte han, at han ville tage til storbyen. Helt alene, for han havde ikke nogen venner. Der er ingen, der gad at spille med den metalpinke farvede ninja. Jeg tror bare, jeg kalder ham Metal Pink, den pinke ninja for nu af. Jeg ved godt, han er Metal Pink farvet, men altså. Men nok om det. Tilbage til historien. Men den metal pinke farvet ninja var rigtig, rigtig ked af, at ikke have nogen venner at spille med. Så derfor så tog han an til storbyen og begyndte det efter at bare skyde på alt og alle. Alt levende, der overhovedet var. Oh damn. For helvede. Men altså. Den pink ninja, han prøvede igen at tage ind til storbyen for at få. Prøve at få nogle venner, for han var ikke særlig god til det med venner. Han var ikke typen, der fik venner bare sådan lige. Undskyld, det er bare min mor i baggrunden, der er lidt. Men i hvert fald, den pink ninja prøvede virkelig alt, hvad han kunne på ikke at lave ballade i byen. Han ville bare rigtig gerne have nogle venner. En eller anden grund til fucker mit game up. Nå, nok om det. Den pinkagtige ninja prøvede virkelig meget på at få venner, men det gik ikke altid lige efter, hvad han prøvede på. For det første så laggede serveren en del, når han skulle prøve at få nogle venner, men for det andet så gik det heller ikke særlig godt for den pinke ninja angående det med at tale. Han tænkte, at de var jo alle sammen fornuftige mennesker, så de burde jo kunne tale sammen. Men det gik ikke så godt for den pinke ninja. Den pinke ninja havde nemlig et af de store, store, store problemer. At når han talte med andre mennesker, så blev han stum. I munden, simpelthen. Han fik det dårligt og begyndte at svede helt vildt. Det var derfor, når han så andre mennesker, så fik han sådan en kæmpe, kæmpe trang til bare at skyde dem. Han tænkte, selvom det er mine venner, det er lige meget. Jeg skyder dem. De er ikke det værd. Jeg skyder dem. Det er lige meget. Så det er derfor, at den pinke ninja ikke var så god til det der med venner. For han havde et rigtig, rigtig stort problem. Men det gik stadigvæk ikke særlig godt for den pinke ninja at skulle finde venner, fordi han var bare ikke god til det. Det var lige meget, hvor meget han prøvede. Også når hans forældre sagde, at han skulle prøve alt, hvad han kunne på at få nogle nye venner. Det ville gøre ham meget, meget gladere. Så hjalp det altså ikke den pinke ninja. Og en eller anden grund så laggede den pinke ninjas control buttons på hans Nintendo Switch. Så han kunne lige meget, hvor meget han prøvede, så ville det stadigvæk ikke hjælpe ham at prøve at tage det skide våben. Men der fik den ternet ninja endelig et kill. Det har han ikke gjort i lang tid. Han har prøvet og prøvet og prøvet. Hvad fanden? Okay. Den ternet ninja så som bare, at der var en mand for Drax.
Det var åbenbart manden, der stod over i hjørnet, der var drags for, Guardians of the Galaxy. Det var derfor, han prøvede at stå helt stille, musse stille, men det virkede ikke for den til den pink ninja. Den pink ninja nåede derimod at få 2 kills, hvilket gjorde den tegnede ninja den pinke ninja rigtig glad. For nu vidste han, at han havde fundet talent og en måde at få venner på. Han meldte sig derefter til World Cup, verdensmesterskabet i sneskytteskud, hvor det galt om at dræbe så mange mennesker man kunne inden for ret kort tid. Og det spil hed Fortnite. Det var derfor at blandt andet at Pink Ninja, han vidste at det her, det var det han ville. Så han tænkte, alle andre der ikke gider mig, jeg er ligeglad. Man kan jo faktisk godt sige, at den ternede ninja faktisk på en måde var den nye John Wick. Så det gjorde jo den ternede ninja rigtig glad, eller den pinke ninja. Rigtig glad at vide, at han har fundet det, han brændte for. Det han rigtig gerne ville, det vidste han nu, hvad var. Han elskede det. Så han ventede på loading screen, var færdig, så de ægte lege begyndte. Og med lege mente han selvfølgelig lejene i assassinen. Og han har lige glemt, at det her var bare en træningsdukke, så det rigtige mordragtigste spil var ikke gået i gang endnu. Så han fandt simpelthen ud af, at han gerne ville lande inde i storbyen, hvilket gjorde mig rigtig glad. Den pinke ninja valgte så derfor at tage ind til storbyen, men af en grund følte han sig meget, meget ikke hjemme i storbyen. Han følte, at der var rigtig mange mennesker, der prøvede at sove ham. Så derfor så landede han sådan lige inden stadigvæk inde i storbyen. Men stadigvæk samtidig ude for storbyen. Fordi han ville ikke tiltrække unødig opmærksomhed. Det var derfor, han fandt sniperen fra John Wick-filmen af. Og en rift, hvis han nu skulle komme i problemer. Hvilket jo selvfølgelig gjorde ham rigtig glad, jo. Altså, jeg mener, hvem ville det gøre glad, hvis man lige fandt et våben? Der var rigtig stille. Rigtig stille, der hvor det var, den pink ninja han var. Derfor så prøvede han at finde noget. Han kunne dræbe, men der var ikke nogen at dræbe. Alle var forsvundet. De var rædselsfulde for den pink ninja. Og når han sagde rædselsfulde, mente han virkelig rædselsslagne. Ikke rædselsfulde, rædselsslagne. Den pinke ninja var ikke så glad for de der grønne farver på sin våben. Det var kun hvis det var virkelig specifikt våben man gik efter, og der kun var dem. Eller det var det eneste våben han havde, så ville han selvfølgelig tage det våben, fordi det afhang jo selvfølgelig af hans karriere. Men det var ikke lige frem fordi det var noget han gik og sukkede efter, det var grønne våben. Det var derimod blå våben og grå våben og guld våben og lilla våben. Han fandt så derimod en chest mere, hvor han fandt et bedre version af det våben, han allerede havde, hvilket gjorde en tredjedel bedre. Fordi det gav mere damage, hvad den pinkeagtige ninja havde forstået. Men der var meget stille. Det eneste, man kunne høre, var vindens susen.
Men i hvert fald, ja, i hvert fald, den grønne ninja var hans tvillingebror. Den pinke ninja, derimod, han prøvede stadigvæk at finde bytte, men der var ikke nogen. Der var bare simpelthen ikke nogen mennesker. Der var ikke nogen mennesker, der gad at kæmpe mod ham. Der var derimod imod ingen mennesker, han kunne finde, men der var en klang stemme i baggrunden, som han bare ikke kunne. Han kunne bare ikke forklare, hvad det var. Han fandt bedre våben derimod. Men han forstod bare ikke. Han forstod. Forstod det bare ikke, hvorfor der ikke var nogen mennesker. Han landede midt inde i storbyen, hvor der altid var mennesker. Men der var ikke nogen. Han vidste ikke hvorfor. Der var bare ikke. Han prøvede derimod at flyve med strømmen, som han havde blevet fortalt så mange gange, men der var bare ingen mennesker overhovedet, som i overhovedet, der var ingen mennesker, der var ingen anden liv, ingen tegn på intelligent liv nogen steder, som han havde hørt fra en film, hvis navnet han ikke, den tager han ikke. Gjorde ham lidt bekymret, at der ikke var nogen mennesker, fordi det var så inde på hans karriere som Fortnite-spiller. Hvis I gerne vil se en ny video, Fortnite-gameplay, så giv den her video et like. Lad os sige, den første person, der får et like, der giver et like. Det er to likes. Nej, jeg har ikke noget mål. Jeg vil lave en ny video snart, men jeg håber, I vil subscribe på min YouTube-kanal og like. Og skrive en kommentar, hvad I godt kunne tænke mig at se, hvilken historie I godt kunne tænke jer at høre om, om noget nyt om flæskeflemming, og hvis I kunne, så ses vi i næste video. Peace.